Jeg tænker, at der er pizzamanden på. Hej, og velkommen til Chili-drengenes videoer. Vi starter med et råd, ikke? Vi har den her. Vi skal lige vise den til kameraet. Vi starter med den røde her. Skal lige dømme den. Skal jeg spise alle sammen? Har du taget for den her bog? Ja, det er min. Den er. Ja, og det her, det er Okkers, vi tager den lille til ham. Så døber man den sådan her. Hvor meget skal man spise den? Ikke, du skal ikke ryste den for meget, så ryger kernen ud. Vi kan bare lave til halvdelen. Nej, okay. Okay, det her er noget til måske. Nej, og den hele skal spises. Så gør vi sådan her. Whoop-ting. Og den hele skal ned, som du hørte, Oscar. Så ja, skål. Skål, Frank. Skål. Oh, nej, hvad er straffen? Ja, det siger vi alle sammen lige. Oscar har jo allerede været på røven i dag, så han skal tæppes i røvhullet. Og mellemkødet. Mellemkødet, ja. Og er du sikker på, at du ikke vil have noget tøj? Oh, det vil jeg faktisk gerne. Det er nok med til det. Er du ikke af for? Ja. Nå, men vi siger... Nej, jeg har været velkommen til. Straf? Jeg tror aldrig, vi skal være YouTuber. Åh, oh, det græder. Og... Det er fedt. Nej. Klip det! Okay, skål. Ja, du må ikke smide gerne. Skål. Men det er jo forskellige. Nå ja. Så det kan være, at han har fået en af de stærke. Skal vi hoppe videre til næste? Nej, han har nok fået anden end os, tror du ikke? Synes du, det er så meget stærk? Jeg tror, han har fundet noget andet også. Det gør det værre med det at blive. Du skal bare slappe af. Altså, man kan godt smage det. Vi kan lige så godt have videre til næste, tænker jeg. Pilen har tabt den. Nå, Pete skal have to tapestykker. Yes. Skal vi give ham en chance mere? Du har en chance mere? Du kan få en chance. Tag den grøn nu. Skal jeg tage August nu? Han lukker ingenting. Nå, skål. Du vil ikke være med? Skål ud! Den er død med mig. Min er meget stærkere. Altså, der var den røde stærkere lige. Ja. Du vil tage bad, sikkert. Pas på, du ikke spiller. Nej, men der var meget på. Nu den røde. Åh, der er en krog. Okay. Nej, pige, hvad laver du? Du spiller ud i munden. Så er man til at se den video der. Ja, han bliver fedt. Og man er bare nødt til næste. Så den her. Ordentlig satan herovre. Ja,
Skål! Det var så beautiful. And... Kan vi ikke stærke? Me neither. We can't change anything. We can't change anything about what happened. But my son brings out a hope. Maybe my dad can try now with my son. There's no stopping to this one but this one. It might just be for me breathing. I can get that heavy. Stay here. Come on, man. I am by my roof. I'm about to be. I'm gonna die alone. I guess we're gonna take. This ain't come to us. I don't want to have my life, but if I want to have my life, I wish. Can I do? Yeah. Let's go. Let's go. Så tag en bid. Blæh! Bare jeg blod op, mand. Det er sådan en blodklat. Hvor kig! Det er blodet. Blæh! Ej, du er dumme, det er dumme. Ah! Sigurd, du må ikke få lavet bordet! Tager du din grøn? Nej, jeg skal ikke med grøn. Vi tager en grøn. Vi tager en grøn. Skal vi sige skål på sådan? Kom nu med grøn. Jeg mener det. Ej, jeg kan ikke se det. Kiver, kom herind. Jeg brækker mig ved at kigge, eller kom. Kom med en grøn. Men man kan sætte lort, ikke var stærkt, mand. Jeg tager en grøn. Ham der Netto, han har dumme hoved. Jeg gør det. Han har dumme hoved. Hvad er grønne? Jeg tager lige at spise en pørfrug, mand. Det er ligesom at spise fucking vulkan, mand. Jeg er fuld volcano nu. Du får brunnen! Du får brunnen! Du får brunnen! Du får brunnen! Kom nu! Du får brunnen! Nej, jeg får den! Du får brunnen, Sigurd! Stand op! Du får bunden. Jeg er fucking... Kom nu. Pizzamand. Han er sgu ikke kommet, man. Du må egentlig gerne tage en mælk nu. Ja.
Skål. Vi tog køben i stedet. Nå, tak for jer. Hej.